Velkommen til Brande, byen der har det hele og lidt til. Brande er en by, hvor du finder alt, hvad dagligdagen kræver. Hvad enten du har brug for specialbutikker, dagligvareforretninger, et rigt foreningsliv, gode skolefaciliteter, skøn natur eller et rigt udbud af jobmuligheder, så finder du det hele i Brande. Brande er en fantastisk by for både små, store og ældre sjæle. Byen byder på et bredt og omfavnende foreningsliv i blandt andet Brandehallerne og området omkring. Her kan både dyrkes fodbold, tennis, håndbold, svømning, paddle eller sågar bridge og mange andre sportsgrene. I og omkring Brandeby findes smuk og beroligende natur. Hvis ikke man har mulighed for at komme ud af byen, findes der heldigvis flere grønne oaser og legepladser i byen. For børnefamilier findes der i Brande rigtig gode muligheder i forhold til skole og pasningstilbud. Om man er til folkeskole eller friskole, så har Brande et tilbud til lige præcis dit barn. Hvis man mod forventning ikke har mulighed for at arbejde hos en af de mange store virksomheder, byen huser, har man via den geografiske gode placering samt motorvejen mulighed for at nå et utal af større jyske byer inden for relativt kort tid. Dette gør også Brande til en attraktiv by for pendlere. Velkommen til Brande.